vidunderlig morgen. Morgen, Bamsmælt! En hyldest til efteråret. Hvor jeg dog elsker efteråret. Langt mere end sommer og vinter, hvor mod enden året hastigt går i brystet hårdt. Mit hjerte slår. Jeg hader digteri. Godmorgen, tjuske smølf. Godmorgen, gamle smølf. Gode dreng. Sik en klog flue, du har der, tjuske smølf. Og tak, gamle smølf. Han kan også give på det. Vil du prøve? Nej tak, tjuske smølf. En anden dag. Kom så, flue. Lav et dyk. Prøv så et loop. Luften lugter af sne, og stiv vind og smølfs næse tager aldrig fejl. Ja, Chippy, det bliver vist en hård omgang. Jeg må hellere advare de andre. Hej, hej. Stærk smølf. Jeg har ikke tid, Stiffen og smølf. Vi skal nemlig spille bold her. Grib! Mander, det er lige tid til en udflugt. Hvad er smølf, Dorvind smølf? Vent lige lidt. Vi har ikke tid, Stiffen og smølf. Maler smølf, der er et voldsomt uvejr. Ah, Stiffen og smølf, den perfekte dag at male efterårsbladene på. Bladene? Der er en slem snestorm på vej! Hvad for en snestorm, Stiffen og smølf? Gammel smølf, min næse har aldrig svigtet mig, og jeg kan lugte, at der er en snestorm på vej. Tja, kan det nu også passe? Jeg må hellere kigge i min almanak. Goddag, skræddersmølf. Kan du sy mig en varm frakke af de her pelsstumper? Dem der? Det kan kun blive en meget grim frakke. Åh, det er lige meget. Jeg gør mig bare klar til snestormen. Snestormen? Er du blevet tørset? Jeg henter den i aften. Hej, hej. En snestorm, siger han. Denne her landsby er der fuld af tosser. I den syvende smølfs år. Hvis sneen falder meget tidligt. Han havde ret. Kære medsmølfer. Gammel smølf siger, at vinteren kommer tidligt i år, og vi må begynde at forberede os med det samme. Men der skal du se nogen tegn på vinter. Det er for varmt til at arbejde. Skal vi ikke tage en svømmetur? Hey, god idé! Vi kan smølfe de her meget senere. Men gammel smølf siger, at vi skal forberede os til vinteren, og... Synes du måske, det her ligner en vinterhimmeldød i smølf? Nej, det er ikke nu, du siger det. Den er nærmest her sur og blå, med nogle få højtliggende skyer og en skimmende sol, der... Hey, vent på mig! La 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 la. Peber, har jeg det varmt? Smølfer, vi må forberede os, inden snestormen kommer. Stiffen og smølf, hvor har du dog fundet den læselige frakke? Hvad er det, Stiffen og smølf? Et loppecirkus? Ja, grin I bare, smølfer. Men i morgen vil vi få sne. De finder smølf havde ret. Vinteren kommer tidligt i år. Jeg håber, mine smølfer har forberedt sig. Min geniale hjerte bliver dybt frossen. Jeg hader at fryse. Al den sne kommer helt bange. Abandon! Tutalu, alt det skrammel. Var der nogen, der sagde skrammel? Fremad, fremad, er det ikke en ærlig morgen, kære smølfer? Jeg hader skiløber. Jeg håber sørme snart, at min byggesmølf kommer tilbage, så jeg kan smølfe noget mere brænde. Jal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 
Gammel Smølf, det smager koldt! Nå, det er nærmere ishamrende koldt. Der er vel ikke nogen, der er interesseret i en hylestik-kulen? Du store smølfmægtighed! Jeg er efterhånden ved at være helt blå af kukukule. Men du er da blå! Nå, er der ikke brænde nok til at holde jer alle sammen varme? Nej, vi er
løbet tør, gamle Smølf. Løbet tør? Nu har I vel tørret for alle vinterforberedelserne, ikke sandt? Ja, altså, nej, gamle Smølf. Vi blev ikke færdige med dem. Jeg sover mig. Det var jo dejligt vejr. Vi tog på skovtur hele dagen. Kom indenfor. Jeg vil gerne vide, hvor mange af forberedelserne I nåede. Jeg har en overraskelse med til dig, Stifinder Smølf. I mange tak, skæmte Smølf. Åh, du godeste. Hey, kom tilbage med min frakker. Det er ikke sjovt, skæmte Smølf. Goddag, bange Smølf. Har du set skæmte Smølf? Smølf. Værsgo, bange Smølf. Tak. Det skulle du da ikke have. Hey, kom så tilbage. Stop, stans. Smølf. Bange Smølf, hvad laver du med Stifinder Smølfs frakke? Stifinder Smølfs frakke? Men ja. Gammel Smølf siger altid, at man skal dele det, man har. Så du må hellere give mig den pelsfrakke, for Gammel Smølf siger... Nej, den går ikke, dyr Smølf. Giv slip, stærk Smølf. Jeg så den først. Jeg vil se meget bedre ud med den på, altså. Hjælp! Så slip! Hold ind, Smølf! Nej! Gammel Smølf! Se alle sammen på Smølfet! Så. Den smule vinter for smølfelse skal min smølferud til hurtigt få bugt med. Du er den mægtige Smølf. Er det alt, hvad der er tilbage? Dydig Smølf, smølfede du en ny forsyning fra skoven, som jeg bad dig om. Hvad var det, gammel Smølf? Jeg havde travlt, så jeg bad dog en Smølf om at gøre det. Og jeg havde travlt med at sove, så jeg bad stærk Smølf om det. Det var dit ansvar, ikke mit? Det var dit skyld, var det? Stille! På grund af jeres skødesløshed ender vi alle sammen med lungebesmølfelser. Med mindre vi finder noget mere smølferod. Goddag. Stifinder Smølf, kan du ikke hjælpe mig? Alle smølferne er syge, og jeg har ikke mere smølferod. Det vil jeg da hjertens gerne, gammel Smølf. Bortset fra, at de usmølfelige smølfer har smølfet min frakke. Tja, du er jo brug for den, når du skal ud i den kulde. Næste smølf! Men det er altså uretfærdigt. Jeg fryser jo allerede. Du siger altid, at... Hold mund, dydig smølf! Nej. Nu kommer jeg til at fryse om tæerne. Hvad venter du så på? Næste! Det er en fremragende frakke, skrædder Smølf. Hvad regnede du med? Jeg ved, hvad jeg laver. Deres helbred afhænger af, om du finder mere smølferod, Stifinder Smølf. Hver en smølf har lungebesmølfelse, bortset fra dig og... mig. Bare rolig, gammel Smølf. Jeg skal ikke fejle. Smølferod, jeg ved, du er i nærheden. Vi er nødt til snart at få noget mad at skrejle. Aha! Hvad er det? Jeg tror, vi er kommet på sporet af noget spiseligt, Asrael. Aha! Smølferods missionen er fuldført. Hej så! Fang den, Asrael! Fang den! Jeg kan se den, Asrael! Nej. Jeg tager den, Asrael. Jeg har da din ægge, lille smølf. I dog sikke en stridig lille slyngel. Men der er ikke meget at stille op mod. Farvel med dig, Gargamel. Fortsat god dag. Det er vores allersidste brænde. Jeg håber, Stifinder Smølf snart kommer tilbage, ellers får vi ikke brug for teen. Jeg
har noget, vi kan brænde, gamle Smølf. Til alt mit yndlingsaffald. Mange tak, Sjuske Smølf, men... Våde kis, bark, kviste, blade, støv, smus, fiskeben og så lidt gamle rester, så vi kan holde varmen. Det var meget betænkt om, Sjuske Smølf. Mange tak. Det var så lidt, gamle Smølf. Tutalue, alte skrammel. Var der nogen, der sagde skrammel? Halløj, så er der smølferod. Det bliver en varm dag i dag, kære smølfer. Du almægtige Smølf! Stig Finder Smølf er altid forberedt.